Hej sammen, velkommen til den Rocket League video, og i dag skal vi spille Rocket League med Gavepir, og vi skal spille nogle 2v2 hoops. Så ja, lad os bare hoppe ind i det. Yes. Men vi er klar, som man siger. Så hvad så, Alfred? Ja, gut, vi spiller noget 2v2, som nok blev sagt. Jeg kom til at tage ja, 2v2 på, men eller det er rigtigt 2v2. Nej, Hvad er tiden, den er? 2v2 hoops, ja, jeg er i guld 3, så vi grinder, vi laver sådan en lille serien-agtig. Vi tænker bare for sjov, bare for hyggens skyld. Og for mig er vi plat. Ja. Vi tager nok lige sådan 3-4 games. Det ved jeg ikke. Men ja. Måske. I hvert fald så. Vi er ret gode til hoops, faktisk. Fint nok. Ja. Yes. Lad være med at slå hovedet, når man flyver. Jeg tager boost. Yes. Så tager jeg bold. Og han har spillet det meget før, men så blev hans account hacket. Så sådan... Ja, og så tror jeg ikke, jeg spillede i, var det sådan et år nærmest? Et halvt år. Et halvt eller sådan noget? Ja, et halvt tror jeg det var. Halvandet år? Ja. Ja, det passer nok meget godt. Nej, jeg fik lige et lille leg spike, og så... Ja, jeg får det. Jeg var fucking hele tiden leg spike. Ui, fake. Ham der, ej, for mig der missede. Ej. Ja, bare i dag. Ui. Okay, du behøver ikke lande oven på mig. Jeg bare ramt der. Bare mosten, fuldkommen var præsten. Han var plat før, og nu er han tæt på plat igen. Ja. Jeg spiller måske ikke som en plat, men det er kun lige sådan lige nogle gange jeg sådan skørt. Det er kun sådan nogle gange hvor jeg sådan unlock den. Lille nice double der. Yes. Jeg går for højre boost. Ja. Fuck, de er langsomme. Ja, de er ikke så hurtige, de har ikke så meget krudt, og så lige, over ham der, jeg var hit the wall, far. Jeg bliver så slået børn. Hov, det må man ikke sige, ej. Det var sgu da bare lidt. Det var bare en joke. Der kommer nok en ny, eller snart måske en ny montage på, jeg kan sgu ikke få noget klip, men der kommer måske lige en ny montage på shorts igen. Ja, jeg laver også sådan en ny short, i stedet for den der lortesang, som I alle nok har hørt. Ja, vi putter hinandens kanal ned i description. Yes. Han har lavet en prison. Ja, jeg har lavet en prison sammen med den der My Prison inde i Roblox. Det der lortespil der, som jeg ikke helt spiller med. Jeg spiller low-key ikke med Roblox. Men ja, nu ved I, den er der stadig. Så hvis I har brug for at høre en dårlig sang, så gå ind på kanalen og like den. Ja, det kan godt være, at I ikke kan lide den, men... Ej, det ved jeg, er der nogen, der kan det? Nej, det ved jeg sgu. Men ja, men altså, det kan være, at vi laver en sang om Rocket League. Om den her serie. Ui, hoppa! Det var en Messi. Og lad os lige se, om jeg kommer op. Jeg bliver spammet på Snap. Ranker du lige nu? Guld 3-2. Guld 3-2. Ja. Guld 3 Division 2. 3-2. Hvor meget vandt vi? Sådan 2-1? 3-2-1. Shit. Hvad laver jeg? Hvad? Jeg skal bare lige hurtigt tjekke, hvor lang tid vi har på video. Det var fandme random. Vi har 4 minutter og 40 sekunder. Ja, chat! Jeg har 31. Minutter? Nej, det er fucking... Jeg har 31. Ja, jeg har 5. Nå. Chat! Vi klipper det her ud, right? Ja. Nå.
Bare starte sejlen. Jeg tror ikke, der er nogen, der kigger. Du flyver lige på den der buncher. Bro, hvad er det for nogle to navne? Pink Panda, og så er der buncher. Fucking bunter. Så... Jeg elsker bunter. Au, no! Du... Ej, ja, okay, perfekt. I still see you, jeg wait. har ondt i min tårt. Jeg har ondt i min tårt. Jeg har ondt i min store tårt. Ej, ham der, han. Ej, hvor er ham der blå. Ej, ham der, han er blå. Au! Ej, så jeg hittede jeg det wall, altså. Ja, undskyld for, hvis vi larmer lidt, men vi er sådan lidt i sådan far-mode lige nu. Vi er ikke helt lukket den. Eller bare my head hit the wall. Ja. My head hit the wall. Far. Hvordan fik jeg save fra midten af banen? Kan du lige forklare mig det? Jeg fik save fra midten af banen, guds. Jeg fik save på kick-off. Nej, kick-off. Take-off, kick-off. Fire-off. Take-off. Jeg tror bare, det hedder jo take-off, fordi du taker jo off. Ja, no shit, du taker off. Det gør du også i et fly, når du skal til fucking... Gran Canaria, altså. Ej, det ligger altid først på, når jeg kommer til at på fly, så er det altid Gran Canaria. Skriv lige ned i kommentaren, hvilket land der kommer på først på jeres hjerne, når I tænker på fly. Mit er Grækenland og Gran Canaria. Og Spanien. Gran Canaria, okay, no shit. No wonder. Fake. Det var meget, meget dårligt fake. Ham der Pink Panda, han er godt nok ass. Jeg må have det the wall. Au, jeg kan ikke styre mig selv. Bum. Okay, er klar? Jeg må have det the wall. Bare. My head hit the wall. My head hit the wall. Far. Prøv at se den der, ikke? Og så lige whoop! Ham deres hoved ramte i hvert fald lige muren. Ja, det kan jeg sat med låne for. Shit, vi ruller dem om til rullende kebab. Nogen vil smage. Det er gratis. Nej, hvad laver jeg? Jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Du får jeg får save fra kick-off. Og du får ikke engang save af at stå inde i målet. Ja, det er crazy. Mit brød. Så jeg prøvede at gøre det der dejligt, hvor jeg sætter sætter min stålben oven på min tær eller sådan. Au, for satan. Eller oven på min fod. Det er dejligt. Eller det ikke gør ondt. Så, ja, og så, men på den stol jeg prøvede at gøre det på, det var metalstol. Og den nivede bare mit hoved. Jeg satte den på sådan, at den nivede mit hoved. Du lød ligesom en gris. Okay, bro. Og jeg får safe igen. Hvordan, altså, hvad fuck er der sådan noget? Undskyld, du må man ikke sige small kiddos. Jeg skal ikke snakke, jeg selv er kiddo. Ja. Så for satan, så er der fandme bestilt mad. Så der skal få... Oj, chili con carne. Chili con... fake. Det gør vi det. Nej, ikke det der fucking døner noget. Det han elsker at gå på døner, det var han er så fed. Der er hver gang han hopper så ryster i jorden. Så kom min far lige ind. Det er også... Jeg kører Riot, eller fuck det hedder. Der er en hole. Der er en big black hole. Jeg håber ikke, I lige tager det sådan rigtig seriøst dårligt. Det var fordi min far han sagde, at jeg skulle lave noget opgave. Jeg sidder stadigvæk i skole og blive det. Sidder brormand stadig i skole? Sidder brormand stadig i skole? Jeg er i skole. Ja, det er sgu da også, bror. Jeg går i fucking 6. klasse, altså. Nej, det gør jeg ikke. Nej, jo. Det gør jeg. Jeg er blevet 13, når jeg skal i 7. Ja, så altså, det er jo legal at være på det. Jeg går i...
fanden er det nu, jeg går i egentlig? Fucking ank. Nå, jeg tror... Og ikke 6. også. Jeg tror, jeg går også i 6. Jeg ved det ikke. Ej, hvem giver en jeg fuck? ved Jeg kan ikke engang, jeg ved ikke engang, hvilken klasse jeg går i. Det var for lang tid, jeg har været i skole. Jeg var i skole for en time eller sådan noget siden. 2 timer siden. Jamen, det er også helt... Altså, mine lærere, de siger... fucking 3. C, eller hvad fanden... Ja, bro. Jeg tror, det er Nah, C. bro. Min læring, når vi har sådan nogle 45 minutter timer, ikke? Så kommer min lærer sådan hen, ikke? Og så siger hun, nå 3. B! Jamen, det... Fordi læreren lige har været nede i 3. B. Så er det lige hårdt om dig. Ja, fordi hun lige eller han lige har været nede i 3. B. Og så runder direkte i hovedet på dem, der går i 9. altså. Ja, det synes jeg faktisk også, vi skal have. Og så hedder jeg åbenbart også fucking Per, der sidder over på den anden side. Og jeg hedder Albert åbenbart. Altså Albert, bro. Bro, Albert. Come on. Og hvis der er nogen herude, der så sidder og hedder Albert W-name, men det er ikke sjovt at blive kaldt. Nej. Sidder I stok i Rule Run? Ja, det er bare ikke helt en rule 1. Det er sådan, min bil står lidt om for Okay, han breaker den lige fedt nok for ham. Ej, okay, hvor han faktisk... Fordi han er bange for at tabe jo, fordi at de er så tæt på at tabe. Ja, exactly. Men de har ikke helt noget at komme efter. Hvorfor savede jeg nærmest lige den der? Altså, I må sgu også lige give et like, hvis da han er ret god i forhold til, at han ikke har spillet det til i et stykke tid. Altså, jeg er ikke så god, men altså, jeg kan jo sådan lidt... Jeg kan sådan de basic ting. Som det der sådan... Jeg kan jo de der sådan basic, sådan musty. Ja, musty! Det elsker jeg. Det laver jeg sgu hver gang, når chancen er der. Hvad? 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 Jeg er også musty dusty. Fordi creatoren, han hedder Musty Cow. Nej. Jeg er en musty cow. Jeg er en musty ko. Ja. Ja. Jeg har sat lim. Har du sat lim? Nej, det er min far. Ja, chatten. Ja, men altså... Skal jeg lige se en mustard? Jeg er klar, guds. This is my special musty. Ja, sorry, guds. Mustard! Du. I så ikke lige, hvor lort jeg var. Vi kan lige nå et game til, og så siger min video, at den ikke kan holde sig længere. Ja, Min Island helt med mit, at jeg kan ikke gøre min videoer længere end 15 minutter. Nå, jeg kan gøre mine så langt jeg vil. Jeg kan sådan fucking sidde og livestream i 50... Jamen livestream, det er jo også noget. Jeg kan godt livestream. Oh, what a save! Han hittede the wall. Altså, hvorfor hitter alle murene der her? Det er sgu da fordi fucking bolden skal ramme muren, og så skal de ramme muren, og så er de jealous over bolden bounce, så skal lige teste om det er sådan, det fungerer. Hvorfor? Oh, bicycle. Okay, ham her tripper mig. Han er sådan en lille tripper. Ej, han er en tripper, ham her. Han er en hård tripper, jeg svæver. Okay, det kan han ikke godt. Han prøver at være tuff, men det er jo kun mig, der er tuff her. Ej, okay. Okay, du er også tuff. Okay, hvad med nu? Der sidder her, han er bare ikke tuff. Du tænker bare, go back to the adoption center. Get back to your house. Nej, jeg prøver at bounce over ham. Jelly bounce. Jelly beans. Ham der, han er godt nok en airbowler. Og så prøv at se, og så ud, og så fake. Og så pass den, eller redirect. Ja, jeg gad gerne op fucking pasta den, hvis jeg kunne. Sindssygt. Okay, pasta med Niels. Pasta med Niels. Hvorfor sagde jeg lige pasta med Niels? Nej, pasta med Dills. Dills? Fucking Dills, Niels. Hvorfor skal du gå over Dills og Niels? Ej, det er faktisk sjovt for Niels. Undskyld, Niels. Og Dills. Og Pills. Pasta med Niels. Pasta med Niels. Nej. Du skal virkelig mobbe Niels. Nej, det er faktisk... For helvede, Niller! Altså. Jeg undskylder Niels. Sorry, Niels. Niels, vi vinder for dig. Ja, Niels. Tror jeg. Niels! Kom så, Niels! Niels! Kom så, Niels! Skriv lige jeres name in the comments.
Skulle lige have hans navn i kommentaren. Nej, bro, der er sådan en 5, der skriver Niels, ikke? Nu får Niels alt for meget credit. For real. Kom her. Nej. Kom så, Frida. Oda. Olga. Frida forud. Ej, det er sådan, det smager to Olga. Nej. Ej, det er sådan for Olga nu. Det smager to. Undskyld, chat. Ej, nu er det bare sådan low-key lidt sad for Olga. Så vi bare popper alle personer. Alfrida. Okay, undskyld. Boa, Poa, altså. Når bor Noah, jeg ved hvor du bor. Alfred Skraldfred, altså. Alfrida. Alberte. Ej, det er sådan for Alberte. Alfrida. Den er sådan for Frida. Vi spiller mod Frida lige nu. Fuck hende. Det er ikke sådan for os, det er altid sådan for Frida. Ej, prøv at se, jeg mobber dem bare. Jeg sidder bare og hedder ham. Ham der troede jeg, han havde aura. Sorry, Holy shit, Ej, jeg har bum i tasken. Hov, det må du ikke sige. Mustafa! Ej, nu stemmer Mustafa! Jeg har en bombe i min taske. Altså, like, you wanna see it? Jeg er på fri nu, så sprøjter jeg den. Okay, skal jeg lige høre noget sindssygt, jeg oplevede ude i lufthavnen, chat. I nok, jeg giver ikke en fuck. Men, der var lufthavnen, og så var der sådan en, der var helt fucking pakket ind, og lige nogle andre skulle springe et hus i luften. Og så skriger han bare, nej. Hvad var det nu? Allahu Akbar. Du ved ikke, det betyder... Ja, yeah, I know. Bare... Ja, det betyder sådan noget for bitch. Ja, I know. I know. Vi bomber klar! Oj, ham der, han er en klat. Okay, fuck, de laver pass deroppe jo. Hvor skal ham der? Ham der skal på McDonald's have nogle nye chicken legs. Chicken legs, altså hvad fanden er det for noget? Fuck, den bounty bare på rim. Ja, det gør den, og det kommer den også til at gøre. Jo, nej. Okay. Oj! Ja, jeg forfætter bare, vi har tabt. Nej, du skal ikke få fedt, så er du alt for fedt, og så fedter du helt seriøst. Fedt af. Fedt af, altså hvad fanden er det, jeg hører? Hør på mig sige, du skal fedt af. Det er en sød måde at sige ting, der er tyk. Fedt af. Ja, vi ses chat, vi har alligevel tabt. Hej. Nå, chatten, vi ses i næste video. Adios, amigos.